Hvor tit har I været her i Henrik Vilskovs butik, som hedder Henrik Vilskovs, som fylder et motherfucking år i fæk. Jeg har været der en gang tidligere. Det var længe før Henrik Vilskov nogensinde stod sig ud med pigetøj og drengetøj og frække støvler i grønne klæder. Der lå nemlig musik, der solgte voksenvarer, som det hed dengang. Jeg skulle lige ned her på Stadgade ned i hjørnet. Lige ned trap, så var der lidt mere hedonisk. Der var slet ikke fløde mere i den her størrelse. Der var jo en lille rød klæder her, og der skal biler herovre, og fylde herovre, og der udstyr herovre, og en lille disk dernede. Og jeg fandt frem, hvad jeg skulle bruge, og de kan betale 777 kroner. Og så viste det sig, at ekspedienten, hvor jeg skulle aflevere mit beløb til, havde jeg set før. Og som om situationen ikke var ubehagelig nok i forvejen, så hun på mig. Og så sagde hun, nu trækker jeg sgu til Queenland frem, den herre. Så det her er kun mit bijob. Jeg tog selvfølgelig imod, og vi snakkede om kampen, ligesom i den første Indiana Jones film. Jeg skulle lige til at stille et forslag, og så blev det mørkt. For det næste, jeg mærkede, var en lille berøring her omkring inderlåret. Og jeg slog øjnene op, lidt forventningsfuld, og så en uniformeret par tegne en kridtstreg rundt om her. Og der. Og jeg kiggede op. Fuck up. Hendes fuldtidsjob. Hun bøjede sig ned og så på mig og sagde, you keep saying you got something for me. Something you could love, but confess. You've been messing where you shouldn't be messing. Now right is right, but you've never been it yet. Please move on, let my walk in. That's what they do. One of these days, these boots are gonna walk. I said, stand up. 1, 2, 3, 4.